Goddag alle sammen og velkommen til kanalen Dit Bold og Fucking Fryser. Mit navn er Peter Felix. Og i dag skal vi lave et indslag om ting, man kan lave i december måned. Blandt andet en af tingene, det er, at man kan kælke. Men siden der ikke falder noget sne i Danmark, så må man bruge alternativet, der hedder rulle ned ad bakkerne. Er du klar, Christian? Jeg er født klar! Jeg håber godt nok, han dør i den her scene, fordi vi er ikke så glade for ham op på kontoret. Nu kan jeg altså fortryde, at jeg har sagt ja til det her. Er du en kylling, Christian? Han døde ikke, men der er heldigvis 7 ting på den her liste, så han dør nok ved den næste. Det hørte jeg godt. Noget andet, man kan tage sig til i december måned, det er snebboldkampe. Men eftersom at vi stadig ikke har noget sne i Danmark, så I december måned kan man også hygge sig med sin yndlingsjulesang med sin bedste ven. Og den eneste grund til, at jeg kalder dig min bedste ven, det er sådan set, fordi scriptet siger, at jeg skal. Det er også vigtigt at vise kærlighed for sine venner i løbet af december. Jeg har for eksempel modtaget det her julekort. Så skal jeg lige læse op for jer. Kære pædofile, jeg håber inderligt, at når du bukker dig forover, at dit skæg sidder fast i din pik, så du for evigt bliver voldtaget bag fra en hest. Glædelig jul, dit svin. P.S. Vi ses på arbejde mandag. P.P.S. All I want for Christmas is you too. Man kan jo også gå hen til folk og synge ved deres døre. Det gør også folk rigtig glade, ligesom... Jesus blev født på anden sal i magasin Dyno. Jeg kan ikke huske teksten, men det er også lige meget af det. Jamen, hashtag skrub af din sol. December måden kan også gå på juledekorer, som vi kan se lige her bag os. Altså fuck om mælringen kan betale sparemarkedværd. Lyset tælle, Man kan også gøre noget så simpelt som at tage det her julepind her, ikke? Sæt den her færdig. Men Christian, den står jo ikke engang op. Så får du en piece of shit! Ej, nu fældte den om bag min fucking radiator. I dag skal vi... Nej. Men en anden ting, man kan gøre... Jeg har glemt, hvad jeg skal sige nu. Okay, I got it. Noget andet, man kan tage sig til i... December måned? Ja. Okay. Nå. I am gonna be good in the bed.